Tak skal I have. Mange tak. God aften. Velkommen til. Og tak fordi I er kommet. Jeg håber, I har det godt. Jeg håber også, I sidder godt. Mest fordi der ikke er så meget, jeg kan gøre ved det. Jeg har ikke medbragt nogen hønder i dag. Har I heller værktøj til at afhjælpe en vippende stol? Så når jeg håber, I sidder godt, så er det primært for min egen skyld. Ellers så skaber det en lidt akavet situation for mig, som ikke rigtig ved, om jeg kan håndtere. Men det ser godt ud herfra, det synes jeg. Jeg vil gerne starte med at præsentere aftens tema. Det skal handle om at bekymre sig, eller særligt om, hvordan jeg bekymrer mig. Så jeg vil gerne fortælle en række historier, der ligesom forklarer og undersøger, hvordan et fokus på helt ubetydelige ting kan fjerne alt fokus fra alt, der på nogen måde er væsentligt. Vi skal altså sammen på en lang vandring, helt ind i min navle. Så det håber jeg, der er stemning for. Men jeg har altid bekymret mig meget, det har jeg. Jeg ser ikke altid det store billede. Jeg er ikke så fokuseret på målstregen. I stedet der fortaber jeg mig i nogle små detaljer, som jeg får gjort til uoverstigelige udfordringer. Jeg tænker, jeg jo nok sagtens kunne løbe et maraton, hvis jeg bare kunne overskue, hvilken bus, der går til startfeltet, samt de noget ubekendte toiletfaciliteter ved sådan et arrangement. Men jeg synes også bare, at den helt banale hverdag, den rummer så mange ting, man kan bekymre sig over, at jeg har ligesom nok i det. Og jeg ved ikke, om jeg kan overskue mere. Jeg er for eksempel nået til et sted i mit liv, hvor jeg ikke længere kan bestille en pizza, uden jeg bliver nervøs for, at min pizzamand, han tror, jeg er racist. Og det er min egen skyld. Det er det. Fordi den pizza, jeg bestiller allermest, det er hans nummer 11. Og det er en pizza, der smager aldeles himmelsk. Den består af tomatost, oksekød, pepperoni, løg, rød peber. Så er der også chili på, der plejer at vælge hvidløg i stedet. Det kan jeg bedre lide. Det er egentlig ikke så vigtigt for historien. Det, der er det vigtige her, det er, at den her pizza har et meget problematisk navn. Og pizzaens navn er dansker. Så jeg er jo nødt til, hver eneste gang, jeg bestiller den pizza, at bestille den som en nummer 11. Fordi det virker ikke rigtig godt at ringe til sin arabiske pizzamand, og så snart han tager telefonen, så er det første, man siger til ham, kunne jeg bede om en dansker? Ja. Men jeg synes bare i det hele taget, det her med, at min pizzamand, han udbyder den her pizza af navnet dansker, og at jeg så på den anden side så ivrigt efterspørger selv samme pizza af navnet dansker. Jamen, jeg synes, det skaber en noget asymmetrisk kommunikationssituation. Fordi fra hans side, der er det jo enormt positivt. Der får han ligesom sagt, det kan godt være, jeg ikke byder på ribbensteg. Frikadunser, ej heller. Og det nærmeste, vi kommer smørrebrød, jamen det er rullet med kebabkød og dressing og dejlig staniol lige til at sætte tænderne i. Men stadig så vil han gerne hylde det land, han bor i. Og det gør han ved at kalde pizzaen for dansker. Det er jo egentlig smukt. Det jeg så bliver nervøs for, det er, når jeg så bestiller en pizza af navnet dansker, så er det, jeg kommunikerer tilbage til min pizzamand, jo langt fra lige så positivt. Det jeg frygter lidt, jeg får sagt mellem linjerne der, det er jo noget i retning af, nu skal du høre her, kære pizzamand, jeg er glødende racist. Jamen, jeg kan faktisk ikke holde ud og se på dig. Men jeg har det, jeg vil kalde en kulinarisk akilleshæl. Og det er pizza. Fordi det der er lige talt en pragtfuld spise. Og der er altså noget ved den her kombination af tomatsauce og smeltet ost, der kan få mig til at gå på kompromis
med mit ellers så galopperende racehad. Men så forlanger jeg også at få en pizza med et navn, der kan være et mindre plaster på såret. Når jeg nu er tvunget til at indgå i handel med et menneske, som jeg hader så meget, at jeg dårligt kan være i min krop. Og det er jo ikke det, jeg har lyst til at sige med mit køb af pizza. Så jeg er gået over til Hawaii-pizzaen. Ja, den med ananas. En pizza, der jo er politisk helt ufarlig at bestille, men som så på den anden side er med ananas. Det, der er det væsentlige her, det er jo ikke, om jeg har adgang til den pizza, jeg bedst kan lide. Det, der er det påfaldende, det er, at jeg åbenbart bekymrer mig meget om min relation til min pizzamand. Og det er en meget generel ting. Mange af mine bekymringer, de er af social karakter og handler meget om de sociale spilleregler. Vi kender nok alle sammen den situation, hvor man kommer til at sige selv tak, efter nogen har sagt kondolerer. Eller noget andet, man ikke sådan typisk svarer med selv tak. Det er sådan et af de små øjeblikke, hvor de sociale spilleregler, de pludselig mangler. Fordi de fleste samtaler, de foregår ved, at man sådan skiftes til at trække vendinger ud af sådan nogle forskellige floskelskuffer, man har inde i hovedet. Men nogle gange så opdager man, at man måske ikke har en passende floskelskuffe til situationen. Man er overladt til sig selv og opdager, at et par enkelte ord i slutningen af en ellers helt banal samtale lige pludselig afslører noget om ens holdninger og ens moral. Det er heldigvis sjældent, det sker. Men når det gør, så kan det være meget overvældende. Jeg oplevede det selv på et tidspunkt, da jeg var i Kvickly. Og der havde jeg en måske naiv plan om at købe noget kartoffelsalat. Og det kan jo godt lyde som starten på en meget, meget lykkelig historie, der til sidst kulminerer i en overdådig buffet med kartoffelsalat som det helt store tilløbsstykke. Det er desværre ikke tilfældet. Fordi på et tidspunkt, der sker der det, der bare ikke må ske. Midt i Kvickly, der taber jeg bøtten med kartoffelsalat på gulvet. Og i sådan et øjeblik, der kan jeg godt blive lidt religiøs. Jeg lukker øjnene. Håber på en form for guddommelig indgriben, der ligesom kan skåne bøtten med kartoffelsalat. Sikre dens overlevelse. Men da jeg så ned på det gulv, så genvandt jeg min ateisme. Meget effektivt. Fordi det syn, der mødte mig, det var så skrækkeligt, at det ikke ville kunne beskrives med det gamle testamentes klagesange over Jerusalems ødelæggelse. Der var hul på beholderen, og der var kartoffelsalat på gulvet. Og jeg indser med det samme, at det jeg er nødt til at gøre, det er at underrette de relevante myndigheder så hurtigt, som det overhovedet er muligt. Så jeg bevæger mig ned gennem forretningen for at komme i kontakt med en Kvickly-medarbejder. Og jeg får øje på en kvinde, knap 40 år vil jeg tro. En god, solid dame, med kort lyst hår og en poloshirt med en badge, der fortæller mig, at der er hakket oksekød på tilbud. 3 pakker, 89 kroner. En helt fair pris, synes jeg. Og hun er så i gang med at sætte dåseasparges på hylder. Og der kan jeg se meget tydeligt på hende, at for hver dåse med asparges, som hun flytter fra den her traphandel og op på hylden, der bliver hendes liv en lille smule værre. Altså, hun har muligvis haft et par gode år. En gang i 90'erne. Men efter at margarinadansen gik af mode, det blev aldrig rigtig det samme igen.
Og der kan jeg sagtens forstå, at hvis man står der og drømmer om at danse Margarina, jamen så er det jo en ringe trøst at sætte dåseasparges på hylder. Og det tror jeg er, uanset hvor meget rytmik man får indarbejdet i sin arbejdsgang. Jeg henvender mig til hende og fortæller hende meget detaljeret om hele hændelsesforløbet. Naturligvis inklusiv de nødvendige bibelske referencer. Men da jeg er færdig med min lange, rørende fortælling, så kigger vi på hinanden og indser, at vi aner ikke, hvordan vi skal afslutte den samtale. Vi mangler begge to, så at sige, den rette floskelskuffe at gribe i. Men lad os fastfryse situationen et øjeblik og betragte den lidt udefra. For som jeg ser det, så er der 2 mulige udgange på den her samtale. Den ene er, at jeg undskylder min enorme klodsethed. Den anden er, at hun i et eller andet omfang takker mig for at have gjort opmærksom på det her grufulde uheld, der er sket. Begge dele er sådan set rimelig passende i situationen, men problemet er, at de udelukker på sin vis hinanden. Hun skal i hvert fald modsætte sig min undskyldning, hvis hun vil takke, og sige, men det er da pænt af dig, at du siger det. Og jeg skal på den anden side modsætte mig hendes tak, hvis jeg vil undskylde og sige, men det er da også mig, der er noget af en klumpedumpe, hva'? Og vigtigst af alt, den der siger noget først, er den eneste med reel vægt bag sine ord. Den der enten takker eller undskylder i baghånden, udviser slet ikke lige så stor oprigtighed. Der er altså noget at tænke over der. Men lad os sætte tiden i gang igen. Desværre så var der ingen oplagte muligheder for at fastfryse tiden i Kvickly netop den pågældende eftermiddag. Så jeg har jo stået alt for lang tid og gloet den her Kvickly-medarbejder ind i ansigtet, mens jeg har tænkt over de her ting. Men der lader det til, at hun tolker min tavshed som en form for koldblodig bluff, der skal få hende til at reagere først, og derved give mig den mest oprigtighedsoptimerede tak. Men hun er snu. Og det viser sig, at oprigtighed, det er slet ikke noget, hun bekymrer sig om. Fordi hun siger rent faktisk tak. Men hun siger det på den her måde. Hun siger, tak. Og hvis mine skuespilsevner, de ikke helt slår til her, så er der altså tale om en demonstrativt spørgende tak. Hun mener altså åbenbart, at min manglende berettigelse til tak er så åbenlys, at sarkasme er på sin plads. Og hvis det er sådan, det skal være, jamen så kan jeg også tage stilling og droppe alle situationens nuancer og facetter. Fordi jeg kunne jo godt i teorien bare have lavet den her bøtte og klat kartoffelsalat ligge, uden at sige det til nogen som helst. Men det tror jeg kunne have haft frygtelige konsekvenser. Tænk nu, hvis en lykkelig børnefamilie var kommet gående. En mor og en far og 2 skønne unger på 8 og 10. De går måske ved at planlægge en tur i Djurs Sommerland. Og de er så glade for hinanden. De går og holder hinanden solidt fast i hænderne. På en lang række. Alle 4. Og lillebror, han går yderst. Men han er ikke opmærksom. Han er måske allerede opslugt af tanker om at skulle op i Hottentot-karusellen, som man kan prøve i Afrikaland, i Djurs Sommerland. Så han ser ikke glat med kartoffelsalat. Han glider i den.
Og styrte, det er så voldsomt, at det sender en kædereaktion igennem hele den kærlige familie. Og som tøjklemmer på en tørresnor, der roterer de bagover. Det giver 4 høje smæld. 4 knuste rygsøjler. 4 familiemedlemmer, der aldrig kommer til at gå igen. Og derfor ikke kommer op i hottentot-karusellen. Og hvis det er tilfældet, hvis jeg ved at informere en kvicklig medarbejder om en ødelagt bøtte kartoffelsalat, har forhindret en dybt tragisk ulykke for en glad familie med konkrete ferieplaner, kan man så ikke engang forestille sig, at det fortjener en oprigtig tak. Så man måske kan høre, så når jeg bekymrer mig, jamen, så kommer jeg til bunds i tingene, ikke? Men det er jo også noget, jeg har øvet mig på hele livet. Nogen vil måske endda sige, at når det gælder bekymringer, jamen så er jeg måske sådan rimelig kompetent. Og nogle af mine bekymringer er måske endda en lille smule sofistikerede. Jeg bekymrer mig for eksempel ikke om døden. Det er simpelthen for banalt. Altså dødsangst, det er bekymring for begyndere. Men derfor så kan omstændighederne ved en livstruende situation jo godt bekymre mig. Selve døden, den er ligesom til at overskue. Jeg er langt mere bange for at være tæt på at dø, overleve, men at overlevelsen har en alt for høj pris. Hvis der nu sker et jordskælv lige om lidt, så vil mange i lokalet jo nok tænke, bare vi nu overlever. Og der er jeg enig. Absolut. Jeg vil bare gerne tilføje, lad os håbe, at vi overlever med værdigheden i behold. Fordi hvis der sker et jordskælv, og den her bygning, den styrter sammen over os, så har vi i sandhed en opgave foran os. Og det er at finde ud af helt præcis, hvornår vi skal begynde at drikke vores egen urin. Jamen det er, så vidt jeg har forstået, det man gør, når man bliver fanget under en sammensyet bygning. Og det, der bekymrer mig allermest ved urindrikning i livstruende situationer, det er helt klart timingen. Fordi det, man risikerer, det er, at man ligger dernede nogle dage, og så begynder man at blive godt gammeldags tørstig. Altså, nu trænger man til at blive læsket. Og man indser, at hvis man skal overleve, så må man gøre noget drastisk. Og det kan godt være, at man udskyder det et par gange. Men så tager man sig sammen. Man sætter sig ned. Man får noget tis indenbords på en eller anden måde. Jeg er lidt usikker på logistikken i det. Og så sidder man lige og sunder sig lidt. Der går måske et kvarters tid. Så kigger man op. Så står der en redningsarbejder. Nej. Kunne jeg ikke have ventet det kvarter? Vedkommende står med 2 dejlige flasker kildevand og spørger, skal det være med eller uden brus? Det er rigtig dårlig timing, det der. Fordi når man bliver reddet op fra murbrokkerne, efter at have ligget der flere dage, jamen det bør jo være det lykkeligste øjeblik i ens liv. Men hvis man lige fuldstændig unødigt har smagt sin egen urin, så tror jeg, sagen er en ganske anden. Jeg tror, jeg vil ligge på den bord, de barmer væk på. Dækket i støv. En lille dråbe tis på hagen. Og tænk, jeg kunne sgu sikkert sagtens have ventet det kvarter, altså. Og når jeg så gerne vil undgå at smage min egen urin, så er det fordi, jeg tror ikke på, at livet det bliver det samme igen bagefter. Jeg tror, oplevelsen vil hjemsøge en i alt for mange situationer. Hvis man for eksempel smager en øl, som man ikke rigtig bryder sig om,
jamen så er det et klassisk, jovialt, retorisk greb lige at sige til folk omkring en, den her øl, den smager af pis. Men det er jo det, sådan noget synes alle jo er sjovt, ikke? Men hvis man rent faktisk ved, hvad man taler om, så skaber det en mørk stemning til det, der skulle have været et drønhyggeligt ølsmagningsarrangement. Jeg tror også, det kan kaste en skygge over nogle af livets store øjeblikke. Hvis man for eksempel får et barn. Man står med det her svøbte englebarn i favnen, og man kigger ned på det her menneskeliv, man har været med til at skabe, og som endelig giver lidt mening til den her tilværelse, der kan virke så formålsløs nogle gange. Og man tænker, det her øjeblik, det er okay. Og det er det. Men jeg tror, det ville have føltes lidt bedre, hvis jeg aldrig havde smagt min egen urin. Men det har jeg. Fordi jeg ikke kunne vente et kvarter. Det værste, der kan ske, det er selvfølgelig, hvis man får smag for det. Hvis man så at sige får hang til de gyldne dråber. Det vil selvfølgelig gøre en tur i biografen noget billigere. For når det gælder priserne på sodavand, så er de ikke kede af det. Og man skulle heller ikke være nervøs for, at man kom til at drikke for hurtigt, for tidligt i filmen. Det vil kun betyde, at der var nye forsyninger på vej. Og hvis der er nogen, der kaster popcorn efter en, så tror jeg, at de kommer til at fortryde det. Bitterligt. Som sagt, meget sofistikerede bekymringer. Men nok om pis. Og dog, X-Factor er jo begyndt igen. Og når jeg ser et program som X-Factor, og det gør jeg, så synes jeg oplever, at vi lever i et land, hvor vi virkelig støtter hinanden. Faktisk alt for meget. Og den her tendens med, at vi alle sammen kan få så meget støtte hele tiden, det er altså noget, der virkelig bekymrer mig. For man kan jo ikke vide længere, om man kan noget som helst. Og nu vil jeg jo ikke begynde at vurdere på det her show, mens det er i gang. Men jeg har da haft gode shows før. Eller har jeg? Jeg kan sådan set ikke rigtig vide det. Måske så har folk bare været virkelig støttende. Og jeg er begyndt at tænke, at vi er nået til et sted, hvor man kan blive støttet i alt. Kan jeg sidde til en brunch med nogle venner og sige ja? Så har jeg besluttet mig for, at jeg vil til at være balletdanser. Og vil de så bare helt automatisk sige, jamen det skal du da. Det er da lige dig. Vi støtter dig. Så i ren trods, der vil jeg rejse mig op, tage en telefonbog ned fra en stigereol og sige, jamen så skal jeg jo bruge en trikot. Så nu vil jeg slå op i de gule sider og finde den balletudstyrsforretning, der ligger nærmest min bopæl. Og ingen stopper mig. Og der får jeg jo min første rigtig dårlige oplevelse. Købet af trikot. Jeg er i det hele taget ikke så meget til at købe tøj. Og der er der jo mange, der synes, at ekspedienterne de kommer rendende alt for tidligt ved prøverummet. Jeg føler nærmere, at jeg bliver glemt. Altså, når jeg trækker gardinet for, så fungerer det som en form for tryllenummer. Der gør, at ekspedienten glemmer, at jeg nogensinde har eksisteret. Så jeg er ofte nødt til at forlade prøverummet og opsøge ekspedienten, mens jeg har mit nye tøj på. Og der føler man sig aldrig rigtig tilpas. Det gør man ikke. Er det en trikot, vi taler om? Så nok overhovedet ikke. Jeg tænker, man står der, man trækker lidt ud i det forskellige, ikke? Man er lidt ubekvem med situationen. Men så er det jo nok, at ekspedienten, han siger de magiske ord. Det der. Det er faktisk størrelsen. Ja. Man skal lige kunne se konturerne af din milt.
På vej hjem i bussen, der ringer jeg til en fra brunchselskabet og siger, så er trikoten i hus. Så nu skal jeg jo bare have meldt mig til noget ballettræning. Og ingen stopper mig. Så jeg begynder til ballettræning. Jeg tænker, jeg nok ikke kan få job i den kongelige ballet. Bare ved at sende en uopfordret ansøgning til Nikolaj Hübbe. Med mindre han selvfølgelig vil prøve noget helt nyt. Og lave en opsætning af Svanesøen kun med superbrugere og Excel. Men så heldig er jeg nok ikke. Så jeg starter helt fra bunden, sammen med de andre balletbegyndere, der jo nok er i 5-6 årsalderen. Og det er der en række problemer i. Omklædning er et af de store. Fordi når jeg sidder til det næste brunchselskab, og nogen spørger, hvad jeg sådan går og har gang i pt., så tror jeg ikke, jeg redder samtalen ved at sige, nu er det jo ikke fordi, det er min drøm at gå i bad med små børn. Jeg har bare en drøm, der kræver, at jeg går i bad med små børn. Og stadig er der ingen, der stopper mig. Og det på trods af, at jeg jo ingen evner har inden for dans overhovedet. Jeg bør nok insistere på, at al min træning kommer til at foregå i behørig afstand til bærende vægge. Også fordi det kongelige teater er trods alt en fredet bygning. Og jeg har lige fået stjålet en cykel. Og hvis jeg ringer til mit forsikringsselskab og fortæller dem, at jeg har destrueret den danske nationalscene, mindre end 2 måneder efter, jeg har fået 2500 til en ny 7-gears, så begynder det at virke lidt mistænkeligt. Moralen i den her lille historie, det er, at hvis man kender nogen, der gerne vil et eller andet, som de ikke kan, så bør man kraftigt overveje at gøre dem og resten af verden en tjeneste ved at forsøge at stoppe den. Og så noget, det skal man jo altid gøre i et roligt, kærligt og medfølende tonefald. Og eller med en stump genstand. Ja, så fik vi lige spidet samfundet en anelse. Det er ellers ikke noget, jeg bruger så meget. Også fordi, jeg vil sige, hvis der er noget, jeg slet ikke bekymrer mig over, jamen så er det samfundet. Altså, det er jeg ved at være fuldstændig ligeglad med. Og det har lidt at gøre med, at jeg simpelthen ikke længere kan holde ud at læse netaviser. Jeg har nemlig fundet ud af, at de danske netaviser, de er at sammenligne direkte med en irriterende og meget ufokuseret 14-årig dreng. Nogen har fortalt den her dreng nogle meget, meget vigtige ting om vores samfund. Men når han så skal fortælle dem videre, så bliver han hele tiden distraheret. Begynder i stedet at snakke om, hvor de kendte tager på sommerferie. Man prøver at få ham tilbage på sporet igen, men så begynder han at tænke over, hvilken fladskærm er egentlig Danmarks billigste. Og til sidst, der må man give helt op, når han glemmer alt om nyheder, og i stedet vil vise en et kongegrineren videoklip, som han har fundet på internettet. Og det var netop et af disse lårklaskende virale stykker med video, der ligesom fjernede min allersidste motivation for at læse netaviser. Det var BT's hjemmeside, der præsenterede mig for et videoklip med en ellers meget tillokkende titel. Det vil jeg så give den. Og titlen var Dumme duer til grin i forruden. Og det er jo næsten en sætning. Men altså for en avis som BT, så synes jeg, det er et helt fint niveau. Jeg vil jo egentlig sige, at en due kan sidde i et vindue, men den kan ikke sidde i en rude. Noget kan sidde på en rude, men så er der som regel tale om et noget mere klæbende dyr, end en due typisk er. Med mindre den selvfølgelig har været nedsunket i en form for honning eller sirup.
Jeg vil gerne forklare det her klip ganske kort. Det er filmet inden fra en parkeret bil af en mand, der sidder i førersædet og filmer sin kone formodentlig. Jeg tænker, det kun er med en ægtefælle, man kan have så trist en tilværelse. Og hun sidder så i passagersædet og holder et lille stykke kiks op mod forruden. Og ude på køleren, der sidder der så ganske rigtigt en 6-7 duer og forsøger forgæves at få fat på det her åbenbart meget lækre stykke kiks. Og kvinden og manden, de skriger af grin. Det skal siges, der var tale om et midaldrende ægtepar. De har muligvis oplevet både Victor Borge, Dirch Passer og nogle rigtig gode kildeture. Men det, der altså får den helt op at ringe, det er altså fugle med frit udsyn, men begrænset adgang til småt bagværk. Bemærk, at det er duerne, som journalisten mener er til grin. Og når det gælder den her journalist, så tænker jeg lidt, hvorfor ligger antipatien hos duerne? Hvad har fået journalisten på BT til at bruge en del af sin arbejdsdag på at udvælge det her klip? Tag beslutningen om, at det her, det skal ud til den danske befolkning. Og til sidst forfatte overskriften: Dumme duer til grin i forruden. Kan der være tale om en personlig hævnaktion? Har journalisten engang for år tilbage gået ind i en glasdør i en Fona-butik og følt, at en forbipasserende due har kigget lidt hånligt på ham? Og var det der, han lagde planen for sit liv? At tage en journalistisk uddannelse, og herefter, langsomt men sikkert, arbejde sig frem i verden, indtil han havde den fornødne status, som det jo kræver at gøre nar af duer. Jeg ved det ikke. Men vi må ikke glemme det her ægtepar, der sad i den her bil og morede sig så voldsomt på de her duers bekostning. Fordi hvad er der dog sket i deres liv, for at det her det er blevet nødvendigt? Det må altså være et ægtepar i akut mangel på succesoplevelser. Og jeg tror, vi har at gøre med et ægtepar, der for 3. lørdag i træk har haft et par gode naboer op fra vejen, ned til et spil Trivial Pursuit, og stadig kun kan få den orange ost. Jamen, så kan man blive frustreret. Man kan blive så frustreret, at man til sidst siger til sin kone: gå ud og hent din jakke. Fordi nu starter jeg Berlingoen. Og den stopper altså først, når vi har fundet den fugleart, der er dummere end os. Men det kunne godt være, at jeg skulle prøve at engagere mig lidt i verden omkring mig. Altså, det var måske endda noget, jeg kunne bruge mine tanker lidt på. Altså, lige tage en eftermiddag ud af kalenderen, og så prøve at finde et par løsningsforslag til, hvordan vi lige får kringet den her brandærgerlige Palæstina-konflikt. Ikke? Bare sådan lige punktform. Men nej. Når jeg har rigtig meget tid, så består mit liv primært af egentlig bare at forestille mig ting. Jeg nævnte på et tidspunkt, at jeg havde været en tur i Kvickly. Og nu er det jo ikke, fordi jeg går i Kvickly hver dag. Nogle gange så går jeg i Føtex. Jamen, jeg kan godt lide Føtex, det kan jeg. For eksempel så har de rigtig mange typer sennep. Og man ved jo godt med sig selv, at der findes rigtig mange typer sennep. Men at se dem samlet på et sted, det er bjergtagende. Det er det. Mellem min bolig
og Føtex, der ligger der en frisørsalon, hvor jeg altid lige kigger ind ad vinduet, når jeg går forbi. Og det gør jeg, fordi de i vinduet har en grå stenulv. Det er simpelthen en del af udsmykningen i den her frisørsalon. En grå statue, der forestiller en ulv. Og jeg har efterhånden vendet mig til synet. Jeg kan sådan nogenlunde bevare føleligheden i mine ben, når jeg går forbi. Men første gang, jeg så stenulven, jamen der kunne jeg dårligt tænke på meget andet. I meget lang tid derefter. Jeg gik selvfølgelig videre til Føtex, det er klart. Men jeg nød ikke mit Føtex-besøg på samme måde, som jeg plejer. Jeg gik som i en trance og tænkte, hvor kommer den stenulv dog fra? Heldigvis, så kommer det meget hurtigt til mig, at det, der naturligvis må være sket, det er, at indehaveren af den her frisørsalon har været i kontakt med en stenulve-sælger. Ja. En mand, der rejser rundt fra by til by og forsøger at afdække behovet for grå ulve af sten. Det er jo egentlig meget logisk. Og jeg havde jo håbet, det var nok til at give mig ro i sindet, men jeg kommer hjem, jeg prøver at se et afsnit af Hammerslag. Jeg kan ikke koncentrere mig. Det kan jeg ikke. Jeg bliver ved med at tænke, hvem er han, den her stenulvesælger? Hvad hedder han? Hvor gammel er han? Og jeg tror, der er tale om en mand, der hedder Henning. Det er i hvert fald en mand af en vis alder. Fordi jeg tror ikke på, at man kan træde direkte ud fra CBS og så begynde at sælge stenulve til højre og venstre. Og hvis man prøver, så knækker man halsen på det. Altså, den slags, det kræver erfaring. Og den erfaring, den har Henning. Det føler jeg mig tryg ved. Så tryg, at jeg samme aften falder meget hurtigt i søvn. Men næste morgen, der står jeg op. Jeg får mig en parisertoast. Jeg får lidt appelsinjuice, lidt kaffe til. Jeg er jo egentlig godt tilfreds. Men jeg kan ikke lade være med at tænke. Kan jeg vide, hvad Henning han får til morgenmad? Og jeg tror, en mand som Henning, han starter hver eneste dag med en god, meget solid morgenmad. Så hans kone, Birte, hun disker simpelthen op. Med alt fra blødkogte æg til groft rugbrød. Videre til frisk frugt i mundrette stykker. Og faktisk helt ud i en god, stærk, men cremet roquefort. Jeg bliver siddende et par timer over morgenmaden. Jeg får mig en toast til det andet ben. Jeg ser et ekstra afsnit af et eller andet på Netflixen. Sådan tror jeg ikke, det er for Henning. Jeg tror ikke, det bliver til mange mundfulde, han får i sig. Før han tør sig af munden og siger, Birte, det her, det er drønnes lækkert. Det er det. Men altså, de der stenulve, de sælger ikke sig selv. Det gør de ikke. Så ud flyver Henning til sin Toyota Avensis stationcar. En firmabil i metallak, der også må anvendes til privat kørsel. Men efter at han og Birte til deres sølvbryllup fik 2 rigtig gode citybikes, så er cyklen faktisk blevet deres foretrukne transportmiddel i fritiden. Og det gælder også om at holde sig i gang. Sådan er det. Da jeg selv har fået mig en lille lur for ligesom at fordøje det her meget lyse toastbrød, så går jeg en tur i Rema 1000. Jamen, jeg mixer hele tiden tingene lidt op. Livet, det bliver for trist, hvis dagene de bliver for ens. Rema, det ligger i samme retning som Føtex. Men da jeg går forbi frisørsalon, så kigger jeg ikke ind ad vinduet. Jeg kigger på parkeringspladsen. Jeg kigger efter en Toyota Avensis stationcar i metallak. Fordi på et eller andet tidspunkt, der må Henning jo have parkeret på præcis den her parkeringsplads. Og jeg tænker, en gammel rotte som Henning. Mon ikke han har et par ritualer,
inden han går ind til sin kunde. Jeg tror, han plejer at starte med at give sig selv en lille pep-talk inde i bilen. Hvad er de brug for ved den her frisørsalon, Henning? De har brug for en stenulv. Jeps, så langt, så godt. Henning, hvornår har de brug for den stenulv? Det har de nu. Og som skudt ud af en kanon, der stiger Henning ud af bilen, åbner bagsmækken, tager en hvid demomodel i flamingo med sig under armen. Og så går han ind i salonen. Til aftaletid, naturligvis. Og nu har jeg selv arbejdet inden for handel nogle år på et tidspunkt. Så jeg kan ikke lade være med at tænke, at vide, hvordan man sælger en stenulv. Hvordan får man skabt den her stemning, der bare kalder på køb af rovdyr i meget hårde materialer? Og jeg tror, at Henning han plejer at starte med en lidt sjov bemærkning. Sådan lige for at løsne stemningen lidt op. Noget i stil med, bare rolig, den bider ikke. Men sådan noget, det er jo en balancegang. Fordi Henning, han ved jo godt, at erhvervsdrivende, de har travlt. De har faktisk ikke tid til pjat. Så derfor så slår Henning direkte over i nogle seriøse salgsargumenter for stenulve. Henning, han har en salgstale specielt målrettet frisører. Den var kun 20 minutter. Og han lukker den mesterligt på et retorisk spørgsmål. Det han spørger om, det er, hvad kan give forbipasserende mere lyst til en let permanent, end hvis de ser en grå stenulv? Og den går rent hjem hver gang. Det er jeg sikker på. Det er jeg nødt til at være, fordi ellers så har jeg ikke en logisk forklaring på, hvorfor der hos min lokale frisørsalon står en grå stenulv. Jamen, jeg har ligesom brug for at konkludere lidt på tankerne, for ligesom at stoppe dem igen. Og det er der, hvor en mand som Henning, han kommer til min undsætning. Men det kunne også være, at vi skulle til at konkludere lidt på aftenen, fordi det her med at tænke så meget over tingene, er det egentlig så sundt? Og der kunne jeg godt være tilbøjelig til at sige, måske ikke. Fordi man kan godt miste lidt fornemmelse for virkeligheden, når man hele tiden får den overanalyseret til noget, den ikke nødvendigvis er. Og så kan man komme til at reagere lidt skævt på den. Man kan komme til at give et lidt forkert indtryk nogle gange. For eksempel, så kunne jeg jo aldrig nogensinde finde på at voldtage en 16-årig dreng, der arbejder i Fakta. Nej, men det kunne jeg ikke. Jeg tror også, hvis man spørger folk, der kender mig rigtig, rigtig godt, om jeg kunne finde på at voldtage en 16-årig dreng, der arbejder i Fakta, så tror jeg, at de vil springe til lige med det samme. Og sige, det tror jeg faktisk ikke, han kunne finde på. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Og selvom jeg jo, som sagt, aldrig nogensinde kunne finde på at voldtage en 16-årig dreng, der arbejder i Fakta, så er jeg bare ikke så sikker på, om 16-årige drenge, der arbejder i Fakta, har helt samme indtryk. Og den tvivl, den skyldes en frygtelig hændelse, der skete her for et stykke tid siden. Det, der sker, det er, at jeg er i Fakta en tidlig aften. Og det første, jeg bemærker, da jeg nærmer mig kassen, det er, at der kun er én kasse åben. Og det er sådan set helt normalt i min lokale Fakta. Det er egentlig kun i de perioder med benhård spidsbelastning, at begge kasser er åbne. Det, der så er totalt atypisk i denne her situation, det er, at det er kasse 2, der er åbne. Jamen normalt så plejer det at være kasse 1 over ved tobakshylden.
der er åben, når der kun er én kasse åben. Men nu var det kasse 2. Og det undrer mig. Det undrer mig rigtig meget. Ved kasse 2, der sidder der så en ung, gæv fyr. Cirka 16 år gammel. Med et lidt kejtet smil på sine måske ukyssede læber. Og med en frisk frisyre, der garanterede det helt store hit på hans fodboldhold. Hvor han jo nok ikke er holdets stjerne, men han kæmper. Og så er han en skide god kammerat. Han kigger op. Vi får øjenkontakt. På det her tidspunkt er der jo ingen af os, der aner, hvilke frygtelige ting, der skal ske imellem os. Inden for ganske få minutter. Jeg kommer op til kassen, jeg står klar med dankortet. Og det er så her, han pludselig og uden varsel siger: hvad så? Har du haft en god weekend? Og der bliver jeg paf, det må jeg sige. Altså, den havde jeg ikke set komme. Nu var det godt nok en mand, der spørgsmål, det var relevant nok. Men jeg havde nok forventet noget lidt mere klassisk inden for supermarkedsnak-genren. Noget på beløbet. Kvittering med. Stor lille pose, hvad tænker du der? Men nej, har du haft en god weekend? Jeg befinder mig naturligvis i en form for choktilstand. Men får alligevel sagt: jo tak, hvad med dig? Og der er jeg meget kort for hovedet, det ved jeg godt. Det er sådan en særlig evne, jeg har, at mine åbninger på samtaler ofte lukker samtalerne. Meget effektivt. Og det er sådan et generelt problem, som jeg bliver meget opmærksom på i den her situation, og jeg tænker, måske skulle jeg for en gangs skyld prøve at engagere mig lidt i noget small talk. Og det er det, der kommer til at gå ud over den her stakkelsdreng. Han bliver simpelthen offer for mig og mine elendige evner inden for small talk. For at gøre det fuldstændig akavet fra starten, så har han overhovedet ikke hørt, at jeg har sagt noget. Så jeg er nødt til at gentage mig selv. Og sådan meget kikset sige: hvordan med dig? Og så siger han så: jo tak, også fint. Og tilføjer så noget, jeg ikke rigtig hører, fordi han mumler utrolig meget. Så det eneste, jeg hører, det er min far, min storebror. Og det er her, det går op for mig, at jeg er ikke rigtig interesseret i hans weekend. Altså, jeg var da meget smiret over hans interesse. Jeg kan ikke rigtig gengælde den. Så i stedet for at spørge ind til, hvad det var, han egentlig pludrede sig frem til, så siger jeg bare: det lyder rigtig godt. Han kan have sagt: en gal los brød ind i vores hjem. Jagtede hele familien rundt i flere timer. Jeg har aldrig været så bange hele mit liv. Det er lige før det var en form for lettelse, da det endelig fik en ende. Da den overmandede flåde og åd min far, min storebror. Hvortil jeg så har sagt: det lyder rigtig godt. Men altså, det her, det handler hverken om ham eller hans afdøde familie. Det handler om mig og mine evner inden for small talk. Livet, det tilhører de levende. Sådan er det. Desværre, så virker det jo lidt som om, at samtalen den er ved at ebbe ud her. Og det her projekt med at blive en bedre small talker, det er slået fejl. Men nej, det viser sig, at jeg har fundet en sand mester ud i samtalens ellers så svære kunst. Fordi han kan den her teknik med at blive ved med at tilføje ting. Så han siger: men i dag, det har altså været helt vanvittigt. Og det giver også mig lidt ny vind, så jeg siger: nå, okay. Du har måske været her længe i dag, eller hvad? Det synes jeg er meget cool sagt. Men så siger han: nej, det er sådan set fordi tidligere i dag, der gik den anden kasse i stykker. Lige mens jeg var ved at ekspedere en kunde. Og der bliver jeg decideret flyvende.
Fordi jeg får jo chancen for at sige, nå ja, jeg synes da nok, det plejer at være den anden kasse, der er åben, når der kun er én kasse åben. Han må give mig ret. Og jeg betragter samtalen som en kæmpe succes. Og det var nok også der, jeg skulle have forladt den. Fordi jeg er blevet overmodig. Succesen, den er steget mig til hovedet. Jeg begynder at tænke, det her samtaleværk, det er åbenbart noget, jeg kan køre sådan lidt på gefylen. Det kan jeg ikke. Og det er der, hvor det går grueligt galt. Lige pludselig så begynder min mund bare at snakke. Og jeg ved ikke, hvad den siger. Og det er som om, der lige pludselig falder nogle ord ud af den. Da munden den siger, hvornår har du så fri i aften? Og jamen, det er jo ikke okay. Det er en information om et barn, som en voksen mand ikke skal have. Og jeg ved ikke, om han endnu en gang ikke hører, hvad jeg siger, eller om han simpelthen er lammet af rædsel. Han svarer i hvert fald ikke. Faktisk så har jeg jo her en mulighed for at lade som ingenting og gå hjem. Men så tænker jeg, nej. Det er lige præcis det, en skyldig barnemorder ville gøre. I stedet, der lader jeg som om, at det, jeg lige har sagt, det er det mest naturlige i verden. Det kan sagtens tåle at blive gentaget. Desværre så kommer jeg til at omformulere en anelse, og det lyder jo nok ikke mindre ulækkert, da jeg får sagt, hvornår har man så fri på sådan en aften? Jeg ved ikke hvorfor. Det gør jeg ikke. På det her tidspunkt, der tror jeg, han er så bange, at han ikke tør andet end at svare. Så han siger 21.15. Han føler sig åbenbart truet til at være meget specifik omkring tidspunktet. Og det er jo synd for den dreng. Nu skal han sidde de sidste 2 timer på sit arbejde og tænke, nej. Når jeg skal ud og hente min cykel bag affaldscontaineren, så står den her uhyggelige mand lige og svupper med et par plastikhandsker, der garanteret er købt kontant. Og siger, så blev klokken 21.15. Kan du også mærke romantikken i luften? Heldigvis, så kommer der en anden kunde på det her tidspunkt. Jeg får endelig taget mig sammen til at gå hjem. Lidt for sent, vi nå måske mene. Men da jeg så kommer hjem, sidder og spiser lidt af de grovchips, jeg havde købt i Fakta, så tænkte jeg, at jeg havde sgu egentlig lyst til at gå tilbage igen. Altså ikke klokken 21.15. Den dreng, han har ligesom været igennem nok nu. Men måske dagen efter, når der sådan lige var faldet lidt ro på. Og så vil jeg gå direkte til butikschefen. Simpelthen for at få reddet trådene ud. Start med at sige, at børn, de har jo den mest fantastiske fantasi. Og hvor er det skønt. Men hvis du har en ansat, der går og siger, at der er en kunde, der sådan indirekte tror med voldtægt under dankortbetaling, så er det selvfølgelig ikke rigtigt. Det er det ikke. Og der håber jeg på 2 ting. Jeg håber at få renset mit navn, det er ligesom nummer 1. Men jeg håber også, at vedkommende med den autoritet, han har som butikschef i en mellemstor Fakta, måske har overblikket til at give mig et par gode råd med på vejen, som jeg kan tage med mig videre i tilværelsen. At han kan sige, du tænker altså alt for meget over tingene. Altså, den her dreng, han spurgte dig, om du havde haft en god weekend. Du behøver ikke svare, hvis du ikke kan håndtere så avancerede spørgsmål. Og i det hele taget, så tror jeg, at du skal lade tankerne ligge bare en gang imellem. Fordi det virker som om, at du i stedet for bare at lunde ud af livets landevej, i stedet spurter ned
af de forkerte sideveje og fortsætter af dem, der er mindre rigtige. Altså, du er jo for eksempel den eneste, der har bemærket, hvad pizzamanden han kalder sine pizzaer. Altså, han har jo selv glemt, hvad de hedder. Men næste gang, du skal have en pizza, og skal have noget at drikke til, må jeg foreslå urin. Fordi jeg vil ønske, at du kom til at drikke pis. For så havde du da oplevet et eller andet. Du kunne også begynde at danse ballet. Og meget gerne fejle med det. Måske prøve at tage en enkelt chance i det her liv. Du kan også lige overveje det lidt. En 10 år måske. Så er du 43. Der kan du danse ballet med værdighed. Absolut. Og hvad med at engagere dig lidt i samfundet og menneskene i det? I stedet for at få øje på et par duer. Og herefter beslutte dig for aldrig nogensinde at følge med i noget som helst igen. Altså, hvad laver du i det hele taget inde på BT's hjemmeside? Hvilket sofistikationsniveau havde du dog forventet? Læs dog en rigtig avis. Det er da også bedre end at stå og glane ind af vinduer hos frisører i Storkøbenhavns yderkommuner. Altså, hvad hvis de frisører, de fik øje på dig? De ville jo dø af skræk, hvis de så sådan en social zombie, der stod og glodede dem ind i ansigterne. Lidt ligesom når man står og glor på en Kvickly medarbejder, i stedet for bare at sige undskyld. Også selvom det ikke er pinedød nødvendigt. Altså, du løser intet med de tanker. Du forsøger at tænke dig frem til konklusioner på alting, men tankerne bringer dig længere væk fra konklusionerne. Og det paradoksale er jo, at du forsøger at udtænke konklusioner på ting, der måske ikke sådan akut står og mangler konklusioner. Altså, en stenulv kan jo godt opstå sådan helt tilfældigt. Og det er jo nok noget, vi må acceptere som et af universets uforklarlige fænomener. Altså, tag dig venligst sammen for helvede. Ja, det er jo noget af en svada. Det synes jeg. Men når sådan en butikschef i en Fakta, hvor de måske ikke går i detaljerne med alt, men alligevel får det til at løbe rundt. Når han har noget at byde ind med, så bør jeg måske høre efter. Altså, jeg har trods alt selv opfundet ham. Og det er godt være, at han har ret. Det er godt være, at det er det, der er konklusionen. At konklusionen ikke altid er så nødvendig. At det måske er meget sundt, at nogle ting bare sker, og man lader dem ske, uden man behøver at udtænke en stor, forkromet eller meget underholdende punchline-baseret konklusion på den. Så derfor, tak for i aften. Tusind tak. I har været en kæmpe fornøjelse. Mange tak.